Hej alle sammen, velkommen til Lego Brother 1, 2, 3. Det her bliver lige en lille kort video. Okay, hvis I ikke har set min video 8 ting I ikke vidste om mig, så skal I gå ind og se den. Fordi til sidst i videoen nævner jeg, at I må meget gerne subscribe, abonnere og like og skrive en kommentar. Og ja, det må I meget gerne. Og når I gør det, hvis I når I lige skriver en kommentar, så kan I bestemme, hvad jeg skal lave på Lego Brother 1, 2, 3. Men det er ikke sådan, det er ikke sådan bestemme. Det er sådan en, hvor jeg tager en kommentar, hvor der står for eksempel, kan du ikke lave det her? Kan du ikke lige lave det her? Så tager jeg måske lige en idé, og så den idé jeg tager, den idé jeg tager, må faktisk bestemme, eller må faktisk være med, det kan ikke lige være, at det må faktisk være med til at bestemme, hvad jeg skal lave på Lego Brother 1, 2, 3 i 3 dage. Så det er bare til at komme i gang med idéer. Og det kan være til udfordringer, det kan være alt muligt. Og det kan godt være, at jeg ikke lige tager det hele ifølge de 3 dage. Det kan godt være, at jeg ikke lige synes om den dag idé, og det må I jo respektere. Men det er kun i 3 dage. Kun i 3 dage. Og så tager jeg sådan, kun i 3 dage. Fordi jeg gider ikke lave den her konkurrence, hvis jeg ikke respekterer det kun er i 3 dage. Så like, kommenter, subscribe og abonnere og skriv en kommentar. Hej alle sammen.